Velkommen til Appetize podcast. Velkommen til Appetize podcast. Dejligt, du har lyst til at sidde og lytte og se med. Jeg har besøg af Ena, som har et fantastisk efternavn. Velkommen til, Ena. Tak. Tak skal du have. Vil du være sød lige at præsentere dit dejlige efternavn? Ja, men jeg hedder også bare tak. Ja. Du spurgte lige før, hvordan man udtaler det. Ja. Og det er simpelthen, jeg plejer at sige, og det er det værste skuespillerkliché, men kan jeg få en spot? Tak. og det er sådan, spot tak. Det er genialt. Det er simpelthen så fedt forklaret, fordi jeg var netop i tvivl om, hvordan jeg skulle udtale det. Ja. Så mega fedt. Og jeg tænker, apropos skuespiller, du er jo skuespiller. Det er jeg. Så det går jo hånd i hånd. Altså, det er jo helt genialt. Altså, Ena, du har været i Aalborg nu i 5-6 år? Fire år. Fire år, ja. Siden 2016. Ja, og du har været med i diverse forestillinger. Ja. Og man kender dig nok bedst sådan lige udefra, hvis man ikke sådan har været inde og besøge Aalborg Teater så meget, så kender man dig nok særligt for Martha-rollen i Badehotellet. Det kan man nok ikke komme udenom. Og det var noget helt særligt, fordi du var faktisk stadigvæk under din uddannelse, kan man sige det. Ja. Og så midt under den, så skal du lige... Jamen, jeg var i gang med at lave sådan en elevforestilling på Svalegangen i Aarhus. Og så blev jeg ringet op og spurgte, om jeg kunne komme til casting på noget sådan historisk, og jeg er en... historienørd og rang, og sådan mellemkrigstid var lige min jam og sådan noget, så jeg var rigtig glad for den sådan, så jeg blev helt kæk og glad. Og så kom jeg derhen, og så var jeg lige blevet, jeg skulle spille lille dreng, så jeg var sådan helt korthåret og kom sådan, hej, med min lille tatovering, og havde det sådan helt. Men heldigvis, så kunne de godt lide det, jeg fik lavet, og så var det sådan, okay, nu går det stærkt pludselig. Ja. Og så allerede sommeren, det var sådan 2 måneder efter, 3 måneder efter, så var vi på optagelser. Ja. Og det var jo helt vildt. Det må have været helt vildt. Det må også have været fedt, det der med netop at komme ind sådan, casting? Ja, det vil jeg gerne. Og så kunne det give den mulighed, ikke? Jo, altså, og i virkeligheden, så synes jeg, altså jeg synes, det er meget vigtigt faktisk, når man går på skolen, at man giver sig tid til at være på skolen. Men givet rollen var så lille, og at det var, altså, det var den karakter, det var. Så var der egentlig ikke så mange dage, jeg skulle ud af min undervisning og sådan noget. Vi optog meget om sommeren og sådan noget. Så det var egentlig, Så jeg havde både plads til ligesom at nyde at være tilbage på min uddannelse og have det sidste år med, men også sådan at prøve det der helt nye, som jo er en helt anden... altså pludselig at stå på sådan en filmsæt, det er altså noget... Ja, det må være noget andet, end man lige lærer på... Hedder det decideret skuespillerskolen, hvad kalder man det? Ja, skuespilleruddannelsen, tror jeg, man er begyndt at kalde det nu, ikke? Ja. Men jeg tænker, det er altid noget andet, når kameraen ruller og apropos spot... Ja, lige præcis. Ja. Men der bliver brugt meget lys. Tid på lys i badehotellet faktisk. Det kan godt være, det er der, det er kommet af. Men altså, sådan, det er jo noget med, altså ting går sindssygt stærkt, og der er så mange mennesker på alle poster, og man står bare sådan helt, og samtidig skal man også lige huske de replikker, som man er bange for, man har glemt, fordi man har stået op klokken sådan 4:30 om morgenen, fordi man skulle også være på arbejde, inden Bodil skulle på arbejde, i København, og sådan, det var mega sådan kaotisk. Men jeg er ret glad for, at jeg prøvede at få det, for jeg fik sådan... fik hår på brystet. Ja, lidt af det. Ja, det kan jeg godt forestille mig, det der med, at du netop har måttet lære at jonglere med rigtig mange ting samtidig. Ja. Og apropos det der glamourøse, som den lidt naive godt kan sidde og tænke, ej, det må være fedt at være skuespiller, det er super nemt, og så står man bare der, og der er nogen, der kommer og sminker en, og finder tøj til en, og så får man nærmest læst teksterne op, eller replikkerne op, og så skal du bare stå der i dit spot, ikke? Så det er meget godt at få... Jo, det, hvis man tænker, det er nemt at være skuespiller, så skal man ikke... Det er, man skal i hvert fald ikke følge det, fordi det er ligesom, altså man skal kun gøre det, hvis man sådan synes, det er virkelig, virkelig sjovt. Ja, det er spændende. Og det er også sjovt at stå og kampsvede i en uldkjole, mens man smører sine fingre ind i torsk om morgenen klokken sådan 6, ikke? Eller torsk? Fylder et lille kalvehjerte. Ja, det er sådan nogle af de to værste ting, jeg har haft som første optagelse klokken, hvornår går vi i gang, klokken 7 måske, eller 8. Så det er bare det første, der sker, jeg bare sådan, haps, står jeg bare med sådan en kæmpe torsk og skal jonglere med den, ikke? Fordi det, jeg havde ikke så mange replikker, men jeg havde rigtig meget sådan rekvisitter, jeg skulle have med at gøre. Ja, ja. Så sådan, godmorgen. Godmorgen, og jeg lugte sin lugtesans uden at holde sig for næsen. Ja, det må man ikke, man skal bare nyde, at man står med en torsk, fordi det er jo... det er jo helt luksuriøst. Det, det må have været meget spændende og grænseoverskridende og bestemt videreudviklende og med hår på brystet og ja, så videre. Ja. Og dejligt også, at det altså at hun har så relativt få ord, fordi så kunne jeg ligesom have tid til også at fordøje, hvad der egentlig skete, fordi det var bare mega vildt, synes jeg at prøve. Det tror jeg på. Hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, det tror jeg på.
Det er noget med, du er født og opvokset i Aalborg? Nej, jeg er faktisk født i Odense. Du er født i Odense? Hvor mine forældre gik på skuespilleruddannelse. Og så har vi røget lidt rundt i et par år, og så endte vi herop, da jeg var omkring de tre, og så blev vi her, til jeg var 9. Så man kan sige, jeg har haft hele min barndom ude i Voskov. Ja. Og har gået på Voskov, Aalborg Friskole. Ja. Voskov, det ligger mærkeligt i munden. Men ja, så har jeg gået på Aalborg Friskole. Og mine forældre var så ansat på teatret, så jeg havde meget sådan en... Jeg skrev allerede op til Morten Kirksgaard, da jeg gik på skolen, sådan, jeg drømmer virkelig om at komme op på Aalborg Teater. Han var sådan, okay, det må vi lige se. Og så stak han jo af til København, og så blev jeg ansat lige umiddelbart efter. Så det var bare, det var på en måde lidt en drøm, der gik jeg i. Fantastisk, sådan, ja. Op. Fordi er det sådan, at da du er færdig med Badehotellet, så flytter du hertil i 16, som du siger? Altså, så... Badehotellet har jeg faktisk lavet helt indtil for... Altså, i år er faktisk første år, jeg ikke rigtig er med, kan man sige. Fordi jeg synes, det blev for meget i forhold til det arbejde, jeg har heroppe. Det er jo ret krævende at lave sådan 4 forestillinger om året, og så begyndte vi også at lave repertoire, og så blev det pludselig... Så tager det til lige pludselig, ikke? Så var jeg nødt til at prioritere anderledes, for jeg elsker at lave scenekunst. Jeg synes, det er det sjoveste i verden. Så det var jeg nødt til at prioritere, desværre. Det er jo sådan, er det jo. Altså, det der med at have mel og puste og sådan noget, det kan ikke helt lade sig, selvom man er skuespiller. Hvad er det, du har været med? Altså, man kender dig jo for Ronja Røver, det der. Ja. Som hvis man sådan bor i heroppe og kender de forskellige forestillinger, der har været på Aalborg Teater. Men hvad har du været med i? Jamen altså, skal vi tage dem alle sammen? Der er mange efterhånden. Ja, okay. Jeg tror, jeg startede med Hamlet heroppe, og jeg spillede Ophelia, og så spillede jeg Ronja for første gang. Og så lavede vi Drengen, der ville være vægtløs. Så lavede vi en forestilling, der er Sting på lille scene også. Så lavede vi... Det er mange, jo. Det er så fint. Og så lavede vi Larm i kulissen i sådan en syret udgave. Hvad var det så? Ja, okay, det bliver interessant nu, ikke? Jo, så var det Aftenlandet med Tue Bering, som jeg også lige arbejdede sammen med for nylig. Skygge. Og så havde jeg faktisk noget, hvor jeg ikke lavede noget. Og det gjorde jeg faktisk helt indtil, var jeg lige lidt væk fra Aalborg Teater, faktisk hele vejen indtil marts sidste år. Var det der, du var tilbage i København? Der var jeg nemlig tilbage i København lidt, og sådan havde lige nogle ting, jeg lige skulle finde ud af med mig selv. Ja. Men jeg var tilbage i København for et år siden i marts. Vi stoppede i marts sidste år, så der kom jeg tilbage til Aalborg Teater. Men det er vildt mange ting, du har været med. Men Ronja Røver, den kører ligesom for fjerde gang nu til sommer, eller hvordan er det? Her til marts, så skal vi spille den igen. Marts mener jeg, det er. Slutningen af marts eller starten af april, skal vi spille den for sidste gang for mig, desværre, for jeg stopper heroppe til sommer. Ja, du stopper heroppe. Ja, det er jo vildt trist at høre. Ja. Så fra sommer af, så kan man simpelthen ikke opleve dig? Ikke med mindre, at vi lige finder ud af eller andet med, at man kan... der er en af de mange genopsætninger, de er begyndt at lave. Jeg har også lavet Fanny Alexander i år, og nu... her sidst. Det gode versus det onde. Så der har lige været den. Så du har været med i en masse, som man potentielt har set, og har været inde og opleve, og så er der stadigvæk mulighed for, at lige at komme ind og se. Og Figaro's bryllup glemte jeg også lige. Der er mange. Ja. Jeg forventer heller ikke, at du kan sidde her og huske dem alle sammen. Men jeg har lavet rigtig meget på lille scene. Det synes jeg har været ret sjovt. Der har man en meget sådan direkte publikumskontakt, og det kan jeg ret godt lide. Er det fordi afstanden er kortere? Ja, afstanden er kortere simpelthen, og så man kan nærmest se alle. Det kan man jo ikke, når der er helt slukket, men altså... Jeg kunne godt forestille mig, at der er en anden oplevelse at stå på scenen og skal... Det er meget mere intimt i hvert fald. Det andet bliver lidt sådan et hav, hvor det her det er sådan et lille vandløb. Det kan jeg meget godt lide. Ja, men det er vel også, fordi så kan du høre latteren, og du kan høre åndedrætten. Ja, man kan mærke, og man kan også mærke, om folk er stille, fordi de er på, eller om fordi de sådan egentlig helst bare vil tage en skraver. Altså, og det kan man også sådan, og det synes jeg faktisk er ret dejligt. Ja. For jeg synes, det dejlige ved scenekunst er, det noget, der opstår fælles og her og nu, og... Jeg synes, at publikum på den måde er en lige så stor del af det, som vi er. Det er det jo ikke, men det er det jo alligevel lidt. Fordi det er den virkelighed, vi lever i. Vi går ind i der, ikke? Når vi men det er jo netop det interessante, fordi det er det, at publikum ikke altid selv oplever, at de er en del af en forestilling. Fordi man føler sig passiv, man sidder i en sal, og hvis man lige tager telefonen op og lige tjekker en mail, så forstyrrer man ikke nogen. Og det gør man bestemt. Andet end at skuespilleren på scenen lige bare oplever det der lys. Kæmpe lys op i fjeset, og alle dem, der sidder rundt om dig, gjorde det også. Ikke? Altså sådan, man kan virkelig se, når det sker. Det sker meget mere på store scene, end det gør på lille scene. Men man kan sådan se folk sådan ved siden af, sådan, Det lyser helt mærkeligt. Apropos det der UFO-alien. Ja,
relateret til før. Så åbner der en portal midt i teatersalen, og der kommer sådan små grå mennesker ud. Det bliver meget spændende. Ja. Ja. Ja, for hvad gør det ved dig som skuespiller på scenen, når sådan noget sker? Altså, du registrerer det selvfølgelig. Man registrerer det, og man får lige sådan en ja. Og så må man jo prøve at ryste af så hurtigt som muligt, fordi vi er jo i midt i en situation med, for det meste med nogle mennesker, ikke, på scenen, som man kan, så kan man lige finde tilbage til det. Det er jo ligesom hvis man lige pludselig slår sin fod eller sådan noget, ikke? Så man sådan, der er heldigvis også, man får lidt superkræfter af adrenalin faktisk, og der, jeg har i hvert fald ret meget adrenalin i kroppen når jeg spiller, altså sådan, så meget jeg nogle gange også lige skal stå sådan, træk lige vejret, tag den med ro, fordi jeg bliver sådan sådan helt vild og blodig, når jeg skal... Er det særligt, når du... Jeg kan lige se dig i rollen som Ronja. Er det særligt sådan i de der sådan kampscener, at du altså, lige bliver vild og blodig? Ronja er vist... Altså for mig er det sådan en... Det kunne lige så godt have været en Dario Argento-film. Det er rent splat. Altså det er... hun er virkelig vild og blodig, det er hun. Jeg har faktisk aldrig oplevet dig i rollen, og jeg sidder og tænker, at det bliver jeg simpelthen nødt til, at skal have billetter til den sidste forestilling. Ja. Jeg har hørt om, at man skal ind og opleve Ena, men det er den der, ja, det gør jeg næste gang, og så venter man lige, og så er lige pludselig billetterne væk, og de forestillinger, der bare blevet rykket væk. Ikke? Jo, det gør det, fordi det er jo også det er jo nostalgi, og det er, der er så mange parametre, og så har vi sådan nogle lidt dukker med, som jeg synes er sådan et, jeg får sådan Sesame Street, sådan fraklerne-agtige associationer også, og bliver sådan, ej, det er ligesom, da jeg var lille, eller sådan labyrinten og sådan noget, ikke? Jeg forventer lige om lidt, så kommer David Bowie ud, og man bare har mega fokus på hans sådan skrev. Det er det, jeg forventer. Jeg elsker din. Den er faktisk ikke for børn, den forestilling, kan du nok høre. Jeg troede, målgruppen var lidt anderledes. Ja, ja. Men fantastisk at opleve den her energi og passion, du har omkring dit værk, kan man sige, og dit arbejde, fordi det er jo netop det der med at holde sådan noget i live og holde det i gang, ikke? Fordi det bliver jo hurtigt, så skal vi optræde med den samme forestilling igen, og det er så 35. gang, jeg skal sige det her. Altså, jamen, jeg tror, altså, jeg er så nervøs, et anlagt menneske, tror jeg. Jeg bliver altid sådan, jeg får en lille smule ærefrygt nærmest hver eneste gang, jeg skal på scenen. Altså... Så det gør altså, jeg lige for, apropos den der adrenalin, som lige skærper lidt, så man faktisk lige får en superkraft til rent faktisk at gøre det. Så for mig er det altid interessant og nyt, for det meste i hvert fald. Nogle gange så kan man godt, hvis man... Der er rigtig, rigtig mange barer i Aalborg. Og så siger jeg ikke nej. Jeg vil sige en by med et ret højt licensudbud i forhold til indbyggertallet. Generelt bare sådan en ret høj promille i Aalborg, faktisk. Det er også sådan en lille ting. Men ja, det har været sjovt også. Hvordan overlever man? Altså jeg tænker det der, men nu siger du, at adrenalinen kører, og det er spændende, og der er fuld fart på, og selvfølgelig er der noget, der hedder fyraften, og det skal fejres osv. Men hvordan finder du tilbage i den der energi og begejstring af, at jeg kan gå ind på en scene og synes, det er spændende og interessant at være på, selvom at du siger, æresfrygten er der, og det er lidt adrenalinkikkende og sådan noget. Altså, er det hele det der med at være en del af et hold, og spændingen omkring det, og få spot i hovedet, og hvordan reagerer publikum? Og... Altså, det er faktisk meget publikum, der motiverer det, synes jeg, fordi man sådan, inden vi går på scenen, så har vi jo sådan medhør med, og man kan høre, at publikum sidder nede i salen og har en forventning, og den smitter jo. Altså sådan, nogle gange så slukker jeg også for den, fordi det smitter så meget, eller sådan... Så det aktiverer ligesom sådan ret hurtigt, og ellers så gør jeg nogle gange, så hører noget musik, eller altså sådan, prøver at komme i the mindset, hvis jeg måske har været sådan lidt, været lidt for meget i en høj promille, så er det nogle gange meget godt lige sådan, så har jeg lige noget musik, jeg hører ind. Sådan her, når vi lavede her, Det Gode Versus Det Onde, så har jeg hørt rigtig meget The Studios, og har følt mig sådan lidt punk-agtig, for det synes jeg var en god energi at have med der. Men det er jo nok også det der, at du finder forskellige værktøjer, der passer til de forskellige roller, eller de forskellige sinds- og stemningsmodes, du skal. Og jeg er meget sådan intuitiv, så hvis det ikke lige er dig selv, så virker det som om, at jeg sådan kan motivere det på en anden måde. Ja. Altså sådan, det er jo nok også sådan, at man sætter nogle stimuli i gang, altså. Ja, lige præcis. Af forskellige arter og sådan noget. Ja. Hvordan har det været at vokse op i sådan en skuespillerhjem? Altså jeg tænker med begge forældre, der har været skuespillere altid, eller hvordan? Ja. Stort set, ja. Og har du søskende der skuespillere også? Ja, min søster har faktisk lige startet op på sådan en performance-skuespilleruddannelse i Norge. Ja. Ja, det er rigtig, rigtig, rigtig. Jeg har prøvet på at lade være, og min søster har også prøvet på at lade være. Vi har begge to forsøgt at spille lidt musik og prøvet at finde ud af. Vi er ikke sådan super bogligt stærke, desværre.
er sådan lidt ordblind og sådan måske gået lidt for meget på friskole til sådan egentlig at have lært så meget. Ja, men det er jo det der med, at det er jo også meget firkantet at sige, at man skal lære ved at læse. Det er den rigtige måde at gøre noget på. Ikke? Jeg havde faktisk en samtale med en af mine kollegaer, som ikke er for det her teater, men som jeg havde en samtale med, fordi han var sådan, han stod og skulle overveje det der med, at jeg skulle sætte børn i verden, og hvad indebærer det, når man er skuespiller? Hvor jeg sådan, altså, egentlig ikke noget, fordi det er jo bare en familie, og det er bare et andet liv. og så sådan, jeg har savnet mine forældre nogle gange, når de har været væk om aftenen. Men jeg er også blevet præsenteret for, ligesom de samfundskonstruktioner, vi har i verden, de egentlig ikke er rigtige, eller sådan, fordi det har ikke passet ind i min familie. Og jeg havde lang tid, hvor jeg kæmpede imod, og var sådan, hvornår skal vi være en almindelig familie? Hvornår skal vi gøre almindelige ting? Ja. Og min mor er også lidt en helsefreak, så det var også sådan, hvornår skal vi have risengrød uden sojamælk, eller sojadrik, eller sådan. Forstår du? Altså sådan, hvor det her var sådan, når man, jeg er ligesom blevet præsenteret for en virkelighed, der hele tiden ændrer sig, som ikke. Og det gør faktisk, at jeg har et andet, altså jeg har lidt et perspektiv på verden, som er sådan, nå, så må jeg også, så kan jeg selv prøve at påvirke det hen i den retning, jeg synes kunne være interessant. Og det er jo super interessant, at du bringer det på banen, fordi de fleste oplever jo, at nå, hvornår skal vi gøre som alle de andre? Ja. Om vi gør det nok heller ikke rigtigt, eller hvad er det? Altså den der norm og hele den der forcering af, at det er sådan her, man skal gøre, om risengrød skal være med sød mælk. Og, det gør jeg også nu, vil jeg så sige. men hele det der med, at det bliver jo for mange sådan en jagt efter, hvad er det rigtigt? Ja. Altså, ja. Og jeg tænker, at det er jo ret interessant, at du siger, at du har prøvet både med musik, og du har prøvet med noget andet for at få fundet sådan, om nu må det være den rigtige hylde. Ja, jeg har helt klart prøvet på at lade være. Og jeg har helt klart prøvet på at gøre min familie til en almindelig familie. Eller, og det er der jo ikke nogen, der er i det hele taget. Min familie har bare været så relativt anderledes, eller sådan, så radikalt anderledes end andres, sådan, som jeg gik i klasse med. Så derfor så har jeg følt, det var lidt weird. Men det har været dejligt at kunne sige sådan, jamen, altså efter jeg er blevet voksen faktisk, det har faktisk givet mig, altså så fortalte vi vildt mange historier, fordi min mor er sådan en fantastisk poetisk, eventyrsagtigt menneske, ikke? Så gik vi ture op i Hammerbakker og fortalte eventyr for hinanden. Altså, og det, jeg har fået nogle helt andre ting med. Det tænker jeg, at du må have, altså jeg tænker netop, at du må netop som barn være vokset op med en meget mere kreativ tilgang til nogle forskellige ting, hvor hvis man har en forældre, der arbejder som sekretær, og den anden er autoforhandler eller et eller andet, så er det sådan, så kører det lidt i den samme rille, og så. Det gør det jo også med teater, det er bare en anden rille. Ja. Altså, og jeg tror, det. Altså, jeg var lige også lige til sådan noget fødselsdag her for noget tid siden, hvor jeg sad og snakkede med en, som var vildt flov over. Det virkede, som om han blev sådan lidt flov over, han arbejdede med økonomi, hvor jeg var sådan, jeg synes egentlig, det var ret spændende, for jeg snakker jo hele tiden om teater. Jeg har altid snakket meget om teater, så for mig var det sådan, nå. Og det kunne man bare mærke, at han ikke lyst til at fortælle om, og så blev jeg, sådan, så blev jeg også genert over det. Jeg synes ikke, der er nogen virkeligheder, der er bedre end andre. Eller sådan. Jeg tror bare, jeg synes, det er enormt dejligt, at jeg har fået lov til at blive præsenteret for muligheden for, at det kan være anderledes. Og jeg har da haft totalt et behov. Altså for eksempel så er jeg har været i Ribers flere gange. Jeg er blevet stævnet. Jeg har aldrig styr på min skat. Jeg åbner sjældent min e-boks i det hele taget. Jeg er herre dårlig til at få taget min opvask. Så alt, der hedder struktur og praktiske ting, har jeg bare ikke fået med hjemmefra. Og man kan måske argumentere for, at det er noget af det, forældre måske skal lære deres børn. Ja, men jeg tænker, at det er bare så super befriende, at du sidder i tale sætter det her, fordi hvor er det bare så tabubelagt, når det er, man ikke har styr på alt i de der formaler, ikke? Ja. Og jeg har sådan et lille udtryk, jeg siger, at jeg synes, det er karikeret, grotesk forkert, at vi i et skolesystem ikke bliver undervist i de to eneste ting, som vi sådan skal i vores liv. Eksempelvis som er at betale skat og styre sin skatteopgørelse og alt muligt andet. Og lige så vel som vi heller ikke lærer at tale om at skal dø. Ja. Og hvis man sådan karikeret ser på vores liv, så er det de eneste to ting, vi virkelig skal. Ja. Du skal ikke have et arbejde, du skal ikke spise, du skal ikke have venner, du skal ikke have en kæreste. Men det kan du vælge at få, fordi det kan gøre dit liv måske pleasant eller mere behageligt. Ja. Men du skal betale skat, og du skal herfra. Ja, præcis. Og de to ting, dem lærer vi ikke rigtig lige at håndtere. Ja. Der er ikke rigtig nogen, der lige sætter os ind i, hvordan går omgås man med de to. Altså. Præcis. Jeg er meget, meget enig med dig faktisk. Og særligt den der med skatten, synes jeg, fordi vi bruger enormt meget tid på at have matematik. Og jeg kan huske, jeg sad til en time, jeg var pisseirriterende, da jeg var
barn også, eller teenager var jeg så der. Men hvorfor sådan, var rakt hånden op og sådan, hvorfor skal jeg lære om parabler? Hvorfor skal jeg lære om parabler? Hvad kommer jeg nogensinde til at forstå? Altså, jeg kan godt lide at løse ligninger. Jeg har ikke noget imod at skulle sidde og lave prikker ind. Men jeg kan simpelthen ikke se, hvad det giver mig i forhold til det liv, som skal stå. Og der kunne det måske have været lidt, det havde været røvkedeligt, men det havde været godt sådan... Og på den skat. Længere bane, ikke? Så jo. Man når opgørelse på den måde, ja. Og okay, fradrag og... Altså, lige præcis. Jeg aner jo ikke, hvad fradrag er i princippet. Altså, jo, det gør jeg. Nu ved jeg, at jeg får nogen, og nogle gange så får jeg noget, som er B-skat, og så får man skattesmæk. Ja. Altså, ja. Sådan er det. Og det er lidt forvirrende, og det er jo det der med, at så sidder man og googler sig til ting, og man forhører forskellige venner og kollegaer og alt muligt. Hvad gør I, og hvordan indberetter I det ene eller andet, ikke? Altså, men det er jo det er lidt et... For mange i hvert fald en jungle ikke, at finde rundt i. Og så er det der, hvor det dejligt er, at vi er så forskellige. For der er nogen, der er rigtig, rigtig gode til det. Mm. Og så må man så sige, okay, hvis jeg sidder og bruger 4 måneder på at tage mig sammen til det her, så er det nemmere, at jeg lige ringer til en revisor og siger, hey, betaler mig fra. Kan du hjælpe mig med det her egentlig? Altså, sådan, og så koster det måske 500 eller 1000 kroner, eller hvor meget det koster. Jeg kan ikke huske, hvor meget det koster. Men, sådan, men han er virkelig, virkelig god til det, ham. Jeg har fået til at hjælpe mig med det. Jeg skulle lige til at sige, der findes jo heldigvis, når man kan kontakte os og sige hjælp. Jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vores samfund bliver bedre til at udnytte forskellig intelligens. Det er meget, meget, meget sørgeligt, at det skal være så ensrettet. Altså, synes jeg. Faktisk. Det synes jeg, du har en rigtig god pointe i. Det er jo det der med... Og jeg er bare heldig. Ja, lige præcis. Og jeg er heldig, at jeg er endt i et fag, hvor jeg må bruge det, jeg er vokset op med. Og det sprog, jeg forstår. Men det havde da været... Det var ikke sjovt, da jeg arbejdede i Blockbuster. Det var ikke spor sjovt, da jeg arbejdede i Blockbuster. Nej. Hvad skete af Blockbuster? Jamen, altså, der har man jo... Der skal man stå og skrive en masse tal ind på en computer og sætte nogle film op. Og så kommer folk og bliver lidt sur på en. Fordi de har haft en dårlig dag, og nu prøver de at redde den ved at lege tre film og en sodavand med til en tiger. Eller sådan, altså. Og så får man en hel masse lort i hovedet, og hvis man er mega følsom, for eksempel, så bliver man sådan, og bliver man virkelig ked af det. Så det er lidt ligesom at stå faktisk, altså som man siger, ved kassen i Netto, hvor man så bliver hamret ned, fordi der ikke er mere tilbud på mælk, eller der ikke bliver bananer, eller et eller andet undsvagt, så man jo virkelig har noget med at gøre, for man sidder bare som kasseekspedient, og man lige kommer fra skole af, og man sidder egentlig bare... Pisse træt. Ja, og man sidder egentlig bare og forholder sig til, om de der agurker, de blev kørt ind, og virker den stregkode, og så skal man lige pludselig stå til ansvar for, hvad der har været i reklameavisen med sit tilbud, som man lavede på hovedkontoret, og man vidste ikke, at man havde den vare. Lige præcis, og det er lige præcis det. Jeg synes, vi har sådan en tendens i vores samfund, og det tror jeg måske bare sådan, jeg ved, måske er det, fordi vi er et flokdyr, jeg aner det ikke, men det der med, at man sådan ser, du er ung, du er dårligt lønnet, du ser træt ud, nu lader jeg al min dårlige energi gå ud over dig, for jeg har haft en lortedag. På kontoret, eller hvor man nu har været på arbejde. Eller i trafikken. Eller mit barn har skreget hele dagen og har feber, eller sådan. Men det er slet ikke, jeg forstår godt, hvorfor man krammer over. Det gør jeg også selv nogle gange. Jeg har også meget temperament. Men jeg synes, det er godt nok, altså sådan... Der er altså nogle mennesker, hvor man sådan, prøv lige tænk dig om. Der er lidt voksen opdragelse, der mangler, ikke? Altså, jo, lige præcis. Sådan... Det kan være, du er i gang med at lave en ny Pia Kjærsgaard lige nu. Var det ikke noget, hun ikke havde arbejdet med? Jeg kan ikke huske det. Men pas lige på, du kan skabe nogle monstre. Ja, men det er fuldstændig rigtigt. Vil du have noget mere vand? Nej, jeg drikker kaffen i stedet for. Det gør du bare. Men det er i hvert fald hele det der med, at når vi ligesom er færdiguddannede, hvis man kan sige, at vi bliver aldrig færdiguddannede, så er man i hvert fald mere færdig, end man er dømmet, kan man sige. Men hele det der system af, at når vi så er voksne, så kan der godt ligesom være lidt huller i omkring, hvordan man opfører sig over for andre. Ja. Og jeg tænker, at dine eksempler er ret gode på det der med, når det er, man vrænger sin vrede ud på en sølle medarbejder, at kunne man måske lige kigge lidt på sig selv og sige, kunne jeg lige have taget ansvar? Og det er jo tit fordi, at der måske er lidt for stort et ansvar, der bliver pålagt mennesker, fordi vi i det hele taget, nu bliver det rigtig rødt og slemt, ikke? Men vi lever i et samfund, hvor pengene ligesom styrer, og derfor skal man hele tiden effektivere, og hvis man hele tiden effektiverer, så beder man også folk om hele tiden at ligge på yderkanten af deres formåen, og det synes jeg er dybt problematisk, fordi så har man ikke overskud til faktisk at tage sig af sit barn med feber. Mm-hmm. Og så er det, man lader det gå ud over Pia Kjærsgaard. Og så er det, Pia Kjærsgaard spreder had. Mm-hmm. Altså, og det er det steppebrand, ja. Ja, det er meget, fordi så føler man sig uværdig, og så bliver man bitter, og det... Altså, bare se på Darth Vader. Det var sådan, det startede for ham. Nå, men han blev så ked af det over, at han ikke måtte have en kæreste. Ja, så han blev til Darth Vader, ikke? Jamen, det er rigtigt. Så blev han ond lige pludselig. Så blev han bare pisse ond. Altså, det går jo ikke. Nej. Og det,
Det jeg elsker, du lige laver en association til Star Wars her med det hele. Vi kommer bredt omkring, altså det er fantastisk det her med, at vi ligesom går fra teaterscenen og opdraget med de to kreative forældre og de gode historier i Hammer Bakker og Blockbuster og Pia Kasker, og det er rigtig dejligt. Det er fantastisk. Inden vores tid sådan er løbet fra os, fordi det går enormt hurtigt her, så skal jeg lige høre, du forlader desværre Aalborg. Det gør jeg. Det er jo formentlig ikke for godt. Det kan du jo ikke. Altså, du er jo så glad for Aalborg. Jeg vil sige, at jeg kommer nok op på besøg rigtig meget. Men om jeg lige skal stå på en scene igen, det er der nok også nogen på Aalborg Teater, der bestemmer. Ja. Og noget, der hedder tid, der også har noget med at gøre. Ja, koordinerende og alt muligt andet. Ja. Men du skal tilbage til København? Ja. Ja. Og det er allerede efter sommeren? Det er allerede her til sommer, jeg tager afsted, Og, Det er vildt. Det vil nogen af os, der er rigtig kede af og trist af. Vi skal så langt væk for at opleve dig. Jeg er også lidt trist. Jeg har haft 4 år på en fantastisk højskole. det kan jeg virkelig godt forstå. Jeg har det også mærkeligt. Eller sådan. Vil du dele med os, hvorfor det er, at du skal til København? Eller hvad er årsagerne til, at hvad kan København til? Der er rigtig, rigtig mange grunde. Det er der. Der er noget, både fordi jeg får mulighed for, at jeg synes, det er... Jeg synes, den der freelance-ting er ret interessant, fordi man ligesom får lov til at prøve at arbejde med nogle forskellige mennesker. Mm-hmm. Og det gør man også, men det er altid farvet af, hvem vores teaterchef og vores dramaturg synes er interessant, at vi skal arbejde med. Hvor her, der kan jeg på en måde lidt i højere grad selv sige, det der vil jeg gerne prøve. Og så er man måske heldig. Jeg har været heldig lige nu og fået lov til, at jeg skal lave noget i hvert fald her lige efter sommerferien, som jeg glæder mig enormt meget til. Mm. Som jeg ikke vil have mulighed for her. Og det er dejligt. Så er der sådan noget helt med... Nu ved jeg ikke, hvordan om det stopper fuldstændig, når jeg kommer til København, men jeg har været nødt til at sige nej til enormt mange filmprojekter og tv-projekter, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Og det har jeg også en større mulighed for at gøre i når København. Du er derovre, Og så er det tæt på min familie, og tæt på nogle venner, som ikke laver teater. Bor både dine forældre og søster... Nej, din søster, hun er så i Norge. Hun er så lige taget til Norge, som jeg kommer hjem. Ja, ikke? Det er typisk. Men min mor, som bor faktisk ude ved min mormor, og fantastisk sted ude ved Dyrehaven, og min far bor på en lille husbåd i Sydhavnen, og så har jeg en masse venner, som ikke laver teater, og det synes jeg er ret vigtigt, for ellers så bliver det ligesom at gå på højskole. Jeg elsker at gå på højskole, men jeg elsker også mine venner, der er ved at være skolelærer. Og økonomiansvarlig, du sidder og snakker med, det er spændende at lære en anden verden og kende og sådan noget. Det er det. Men jeg forstår jo godt det der med, at der netop er nogle muligheder, som Aalborg ikke kan, fordi vi ikke har... Ja. De faciliteter, som er i København. Desværre, det kan være, vi får det forhåbentlig. Og så skal jeg også stoppe med at drikke alkohol, hvis jeg bliver heroppe, og så tror jeg ikke, det bliver helt lige så sjovt at være på højskole. Det gør det noget med, at det går hånd i hånd? Eller sådan, ja, det kan godt. Altså, jeg tror, jeg vil ikke kunne holde til den kadence, som vi har kørt i hvert fald indtil videre. Nej. Jeg tænker, den der Ronny Røver, der er der, fordi det nu er sidste, og fordi det ligesom har været sådan, den helt sort, den kører for 4. gang. Ved du, hvornår den cirka kommer til at køre, hvis man sidder derude og allerede tænker, jeg skal ind og opleve Ena, så er det. Jeg mener, det er slut marts. Flot. Ja. Marks. Lille plok. Lille røde plok. Nå, ja. Den har fået sin nye version af. Men ellers er det sådan noget... Jeg kan faktisk ikke huske det, men jeg mener det der. Men man kan gå ind og tjekke det på teaters hjemmeside, og så... Og så kan man se det der. Og det bliver selvfølgelig det store brag. Og så slutter jeg lidt stille af med kød, og som jeg også tror bliver vanvittigt faktisk. Ja. Men den bliver også spillet her i Aalborg? Den bliver spillet i Aalborg. Ja. Det er den sidste forestilling på lille scene, og den ligger i maj. Den ligger i maj, okay. Ja. Og så er det forbi. Så er det forbi. Så er det slut med os. Og tiden er desværre også forbi, desværre. Ja. Ena, det var vildt fedt at have dig på besøg. Du skal ikke sige sorry, det har været en fest. Altså, jeg sidder her og bliver helt overfyldt med energi. Mega dejligt og fedt at komme så vidt omkring fra Hammerbakker til Blockbuster og piger og så videre. Små grå aliens. Og små grå aliens og Darth Vader, for ikke at få glemme Star Wars. Lige en lille... indikator til det også. Ja. Hvis du sidder derude og har henholdsvis set med og lyttet med og tænker, ej, hun er altså spændende, hende derinde, og det der Aalborg Teater, og hvis Ronny Røver, der lyder som noget, om ikke andet, så med en meget passioneret skuespiller på scenen, som er klar til at fight it, whatever, så hop ind og se og følg med på Aalborg Teater. Og Ena, hun er i spottet. Tak. og jeg tænker, at man kan følge dig på forskellige flader, kan man ikke? Ja, altså jeg hedder Instagram er ret aktiv på, men på sådan min egen, ikke særlig skuespilleragtige måde. Nej, men din egen person. Men jeg lægger for eksempel mange mærkelige tegninger op og sådan noget, og kunstnere, jeg synes er spændende. Og der tror jeg nok, jeg hedder Ena Spottak med 3 G'er. Med 3 G'er, okay. Tak. Der er nok ikke så mange Enas Botak. Jeg tror ikke, der kommer så mange. Nej, det tror jeg ikke. Hvis man søger på det, så tror jeg, at det kommer frem. Ja. Men man er ikke i tvivl om, det er mig, tror jeg.
Der er nogle tegninger, og der er nogle referencer. Der er nogle tegninger, og hvis man skulle... Altså, der er et fjollet billede af mig også. Altså, men jeg tror godt, man kan finde mig der. Og jeg er egentlig ikke aktiv særlig mange andre steder, desværre. Nej, jeg, men det er også Instagram. De fleste er også efterhånden interagerer på. Ikke? Ja. Altså, Facebook er blevet et stort sponsor-wall. Ja. Ena, tusind tak, fordi du har lyst til at komme. Dejligt, du har lyst til at dele ud, og filosofisk og konspirationsteorier og alt muligt andet. Det var dejligt. Det var hyggeligt. Tak, fordi du lyttede med og så med. Hej. Du har lyttet til Appetize podcast, der ligesom magasinet Appetize udgives af reklamebureauet Kreativum. Husk, at du kan læse meget mere på appetize.dk og de sociale medier. Tak fordi du lyttede med.